bare lige spændt tommel op, ikke? Ja, ja, det var derfor. Det var godt at få den op i nu, så den kunne trække noget af det med ud. Det der kan jeg lige se. Det er jeg så glad for, at vi lige gjorde lidt. Det tager vi ikke nu, fordi jeg står lige med en marker på et tag. Det tager vi lige lidt senere. Det er aftalt, Jonas. Vi vender lige tilbage. Det er godt, du. Hej. Hej.